Det er Jacob her. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver en blog inde hos Bloggers Delight, hvor I ikke bare laver en basisblog. Altså ikke den fulde blog, hvor det kommer ind på deres hjemmeside stå, men bare det, hvor der står .bloggersdelight.dk efter. Der er mange, der har spurgt efter, hvordan man laver en blog, og jeg får beskeder hver dag. Og jeg mener hver dag, om hvordan man laver en blog fra folk, som der aldrig har blogget før. Derfor vil jeg lave den her video, for at ligesom bare vise det sådan yderskanten af, hvordan man egentlig laver det. Altså, der er meget i at lave blog. Det kan være svært. Nogle steder kan det være let. Det kommer an på, hvor meget man gør ud af det. Men jeg vil bare lige vise jer, hvordan jeg vil gøre, hvis jeg skulle starte en blog. Altså, bare vise jer måden bare at starte den op på. Og så må I tage den derefter. Ellers så er der masse hjemmesider, hvor man kan få hjælp til det. Nok ikke lige med Bloggers Delight, men med blogger.com for eksempel. Men jeg vil i hvert fald starte med at vise jer Bloggers Delight her, hvordan I gør det derinde. Så here det kommer. Det er Jacob. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver en basisblog inde på Bloggers Delight. En gratis blog, I kan oprette derinde, inde under bloggersdelight.dk/registrere. Det er nemt at oprette. Der er nogle gange nogen, der har problemer med det, fordi det er svært at komme ind på siden, fordi der nogle gange den ikke helt fungerer, som den skal. Men i hvert fald så kommer der en link nedenunder videoen, hvor I kan se hjemmesiden, hvor I går ind på for at registrere den. Det første I skal gøre, når I kommer derind, det er bare at skrive e-mail og adgangskode, og så jeres navn. Så op i kategori, der vælger I bare, hvad for en kategori I blogger om. Nu blogger jeg for eksempel om det at være teenager, derfor har jeg valgt Teen Life. Så vælger I bare navnet på bloggen, blogadresse, og så opret blog. Når du har trykket opret blog, så kommer der sådan en her frem med, at man næsten er i mål. Så skal man huske at tjekke sin mail, der er der en registrering i til at kunne oprette sin blog. Når du går ind på mailen, så vil der være et link, du bare trykker på. Det kan også godt tage noget tid. Og så er du inde. Så trykker du bare på opsæt din blog. Her vil du logge ind med den e-mail, du har brugt før, da du skulle oprette den. Og så koden, som du også har skrevet. Det logger du så ind med. Husk at trykke husk mig, hvis I bruger jeres blog hver dag, og der ikke er andre, der bruger blog på denne computer. Hvis det er en offentlig computer, så ikke tryk husk mig. Vær sikker på, at du har skrevet den rigtige adgangskode, ellers vil du ikke kunne komme ind på siden. Hvis du ikke har skrevet den rigtige adgangskode, prøv igen. Du er nu inde, hvor du opretter din blog. Det vil være sådan nogle kasser her, hvor der kommer noget hjælp i. Ellers så kan du trykke heroppe i toppen, der er der også en, der kan hjælpe dig med, hvordan du laver den. Hernede kan du se, hvordan du kan opgradere din blog, så den bliver til en plusbror, så der er nogle flere ting, som du kan gøre. Det koster så hver måned for at kunne have det. Eller man kan betale per kvartal og per år. Herover er det, at du styrer din blog. Inde under indlæg kan du se her alle de indlæg, du har oprettet. Du kan redigere dem og proppe dem i papirskurve. Når du vil oprette en ny indlæg, trykker du bare på tilføj ny. Når du vil tilføje en ny, så skal du altid huske at have en overskrift. Hernede kan du skrive noget. Her ændrer du bogstaverne. Du kan trykke her, så der kommer flere forskellige ting, du kan vælge. Hvis du vælger at trykke på den her, kan du hurtigt lægge en fil ind. Det kan være et billede eller noget andet. Det kunne også godt være... Det kan være hvad som helst, du vil lægge ind på din blog. Nu vil jeg at lægge et billede ind af en af mine veninder her. Så husker du at trykke fuld størrelse, hvis du har fuld størrelse på billedet. Centre billedet. Tryk indsæt i indlægget. Nu er billedet inde på bloggen. Når du har gjort det og vil indsætte en tekst, så skruer du bare teksten nedenunder billedet. Det gør du super let, sådan her. Du trykker bare, hvad for en kategori du vil vælge, hvis du vil oprette kategorier, og udgive. Hvis du vil oprette sider under din header, hvor folk de kan klikke ind på, hvis de for eksempel vil læse noget om dig, eller læse kontaktformularer omkring dig, trykker du bare tilføj ny ud for sider. Her kan du skrive for eksempel kontakt. Så kan du skrive din e-mail.
Og så trykker du bare udgive, ligesom hvis du laver et indlæg. Hvis du vil tjekke de kommentarer, der er kommet på din blog, trykker du bare på kommentarer over i siden, og du vil kunne tjekke dine kommentarer. Der er både afventer, dem du har godkendt, hvis der er nogen røgne i spamfilter, eller papirskur. Nu kommer du til, hvor du kan vælge udseendet på din blog. Her kan du gå ind under widgets. Der vælger du ting, som du vil have over i din side, for eksempel blog rule. Det skal du så ikke bruge til så meget, det her widgets, det glemmer du bare. Det der er meget vigtigt, det er at du opretter en menu. Den måde du opretter en menu på, det er bare at du vælger en menu heroppe ved at trykke på kryds. Du kan skrive standard for eksempel. Tilføj menu. Når du vil indsætte de sider du har lavet, går du ned til sider, trykker på kontakt, sætter flueben og tilføj til menu. Så er den over i din menu. Husk at gemme det i menu. Herover der kan du skrive et link. Det kan være til en anden hjemmeside, som du gerne vil linke til i under headerlinjen også. Tilføj til menu, og den er også derovre. Herover der kan du vælge at trække rundt med den, at have den som menuer inde i menuerne. Der trykker du bare gem menu. Opsæt din blog. Herinde vælger du at skrive dit navn, din e-mail og beskrivelse af din blog, så folk udefra kan se det. Google Analytics bruger du, hvis du vil sætte den op med din Google Analytics, så du kan holde øje med, hvor mange der er inde på din blog, hvor mange der har set din blog, og hvor mange læsere du har. Sociale medier, det kan være din Facebook-side eller profil. Twitter-profil, det er din profil på Twitter. Blogloving, det er der, hvor folk de kan følge din blog og andre blogge igennem en hjemmeside, der hedder Blogloving. Header. Her indsætter du din header, hvor du kan uploade en header. Det kan du også snilt gøre ved at gå ind under header over i menuen. Der indsætter du bare billedet, som der er 980 x 300 pixels. Det kan du for eksempel lave ind i noget, der hedder Picasa. Det virker både til Windows og Mac. Baggrunden. Der kan du vælge din baggrundsfarve. Der kan du også uploade et billede, som der kan være din baggrund. Vælg dog som regel at starte med en hvid baggrund, da det er en god start bare at have en hvid baggrund. Hvis I nu er flere om at lave bloggen, så kan I herinde under bruger tilføje ny bruger, så I har flere brugere på jeres blog, sådan at I ikke behøver at logge ind med et samme login. Alle de her værktøjer og indstillinger, det er ikke noget I behøver at pille i, det er bare nogle indstillinger der kan ændre i, hvordan tingene bliver gjort på jeres blog. I kan bare gå ind og kigge lidt i indstillingen, hvad de gør, men lad være med at pille i dem til at starte med. Start med at bare gøre bloggen fin, og så lave nogle indlæg på den. Inden under medier, der kan I se de billeder I uploader og sådan noget, hvor I også kan slette dem med det samme. Nu er vi inde på kontrolpanelet, hvor det hele det starter, hvor I kan tjekke jeres blog. Hernede, der er der en masse forskellige ting, for eksempel hvis I har sat jeres Google Analytics op. Alt det herinde, det behøver I ikke at bruge til noget. Hvis I vil hurtigt ind på jeres blog, så trykker I bare op på den her. Og så er I inde på jeres blog. Det her det er header, hvis I har indstillet en header til jeres profil. Hernede der vil der være nogle bobler med jeres Facebook og Twitter og så videre, det I nu har opsat på den. Her vil jeres indlæg være. Bemærk at der er reklamer imellem jeres indlæg. Og så vil indlæggene ellers bare køre ned. Når der er rigeligt med indlæg, så vil der komme flere sider, der vil stå hernede, hvor der vil være 1, 2, 3 og så videre, efter hvor mange sider med indlæg der er. Det var alt jeg vil vise for i dag med hvordan I laver en blog ind på Bloggers Delight. Hvis I synes videoen var god, så vil jeg også meget gerne lave en video en anden gang med hvordan I laver den ind på blogger.com eller ind på WordPress. Peace.